Denne middag var da herlig. Undskyld, herr konge. Undskyld, jeg forstyrrer dem midt på dagen. Det gør da ikke noget. Som du kan se, har min assistent et brev på hånden. Ja, det kan jeg da faktisk godt. Herr Benjamin, kom lige og vis brevet. Okay, det skal jeg nok. Lad mig så se det brev. Det er vejen til Indien. Jeg skal nok lige få min assistent til at kigge på det, og så kan I måske nok låne nogle penge af mig og finde vejen. Sofus, kom! Ja, hvad er der her? Her kan du se Christopher Columbus og hans assistent, herr Benjamin. De har fundet... Christopher Columbus har fundet vejen til Indien, og jeg vil gerne vise dig, om det er sandt, så vi ikke bliver snydt. Ja, det kan jeg da godt. Her er kortet. Ja, det ser ikke sandt ud. Så jeg tror ikke, det er den rigtige vej. Eller jeg ved, det ikke er den rigtige vej. Okay. Hvad? Det er jo den rigtige vej. Nej, det er ej. Nå. Ja, fuck af. Kom nu, du kan stole på os. Han er virkelig ked af det. Okay, en chance i livet må man da tage. Ja, det synes jeg også, vor herre. Tak for det. Det skal jeg nok sige videre til herr Columbus. Herr Columbus, kom ind! Hvad er der? Nej, vent. Herr Columbus, du får lov, men hvis det ikke var sandt, så hænger du i tynd tråd. Tak. Tusind tak, vores herre. Så skal der sejles! Herr Columbus, hvor lang tid... Ikke spørg mig, spørg styrmanden. Herr Benjamin, hvor lang tid... Spørg styrmanden. Okay, hvor lang tid er tilbage her? Der er nogle par timer til. Krok, krok! What the fuck? Hvem er det? Hule, bulle, bulle, bulle. What the fuck? Hule, bulle! Lak, hvem er de to? Nå, det er indianerne. Kom, lad os kidnappe den og tage den med og vise den til kongen. Ja, lad os gøre det. Tid til kidnapning! Hulabaloo! Hold jeres kæft, vi er frem nu. Herr Kong, de har sgu ret. Vi har fundet indianerne. Godt, det er perfekt, herr Columbus. Jeg sagde det jo. Her kan du se dem. Hulabaloo!